Vi introducerer vores topmoderne aircondition system. En revolution inden for køleteknologi, der giver dig uovertruffen komfort, avancerede funktioner og enestående energieffektivitet. Oplev fremtidens klimaanlæg med vores banebrydende 4D Airflow-system. Forestil dig et rum, hvor hvert hjørne får lige meget kontinuerlig køling. Det er virkeligheden med vores 4D Airflow, der eliminerer alle hotspots i dit hjem. Træd ind i et sundere miljø med vores indbyggede ionplasmagenerator. Denne avancerede funktion ioniserer luftpartikler og indfanger støv, bakterier og vira for at give renere og sikrere luft til din familie. For et ekstra lag af beskyttelse er vores klimaanlæg udstyret med en UV-lampe. UV-lampen er kendt for sine bakteriedræbende egenskaber og sikrer, at dit hjem forbliver sterilt og fri for skadelige mikroorganismer. Energieffektivitet har fået et nyt benchmark. Vores klimaanlæg har de bedste SEER og SCOP-klassificeringer på markedet, hvilket giver dig hidtil usete strømbesparelser. Komforten i dit hjem er nu lige ved hånden, takket være vores indbyggede Wi-Fi-funktion. Styr dit klimaanlæg hvor som helst med din smartphone. Gør dig klar til at opleve køling som aldrig før. Vores Super Silence 18 dB tilstand sikrer kraftfuld ydeevne uden forstyrrende støj. Uanset hvor du er, eller hvordan vejret er, fungerer vores klimaanlæg fejlfrit i ekstreme temperaturer, fra minus 30 grader Celsius til plus 52 grader Celsius. Vores firevejsventil sikrer effektiv drift ved effektivt at regulere kølemiddelflowet, mens den elektroniske ekspansionsventil, EEV, præcis styrer kølemiddelflowet og forbedrer systemets samlede effektivitet. Oplev fremtidens komfort. Oplev kraften i effektiv køling. Oplev vores revolutionerende klimaanlæg. Din komfort, vores forpligtelse. Send sag.